Hej alle sammen, det er Baskanalen, og velkommen til endnu en ny video. I dag sidder jeg tilbage i min nye lejlighed. Måske så også en lille sneak peek på det i min sidste video. Der kan man i hvert fald se, sådan at jeg sidder her. Vi har boet her snart 2 uger nu. Det er så vildt, og det er så fedt. Og jeg glæder mig rigtig meget til at vise meget mere af det til jer. Men jeg har sådan, det skal være lidt mere færdigt, før vi laver en house tour og sådan noget. Men det er virkelig fedt at flytte, og det er, jeg glæder mig så meget til at fortælle jer meget mere omkring det. Onsdag for 2 uger siden, hvor det var, jeg flyttede, der landede jeg faktisk også på New York af. Så det har været nogle travle uger. Jeg har ikke kædet mig, lad mig sige det sådan. At være New York også. Det fedeste i verden. Det er seriøst blevet min nye yndlingsby, og jeg vidste det godt lidt inden, ikke også? Men så alligevel blev jeg sådan helt bare det fedeste sted i verden. Og derfor kunne jeg selvfølgelig ikke lade med at filme en lille smule til jer. Og jeg har glædet mig rigtig meget til at vise den her video til jer, fordi at det er jo som sagt noget, jeg har brugt lang tid på, når man har været afsted. Og jeg synes bare, at det bliver ret nice, når jeg redigerer den, så man må godt sige det om sin egen video. Det gør jeg. I'm my biggest fan. Ja, okay. Mærkeligt. Men også fordi det her bliver en part 2 til en video, som jeg uploadede for noget tid siden, som virkede til, at I rigtig godt kunne lide. Det er, som I kan se på titlen, en video, hvor jeg tester Instagram-hypede steder i New York. Og det er der rigtig mange af. Altså sådan, inden jeg tog til New York, så havde jeg jo bare allerede gemt alle mulige billeder på min Instagram og pinnet ting på Pinterest. Fordi der er jo så mange flotte caféer og lækre, lækre steder i New York. Og rigtig mange af dem er super hypede, også på Instagram. Men som I ved, så er jeg også pisse nærig og har en smule skeptisk til rigtig mange ting. Så det vil jeg også gerne have, når man går ud og bruger penge på en restaurant eller på en café, og man ligesom får noget for pengene. Og det er ikke bare et nice Instagram shot. Og jeg tænker, at mange af jer har det på samme måde, og ligesom derfor, jeg laver de her videoer, for at give lidt inspiration. Også bare fordi det er vildt at se nogle vilde ting, de kan lave over New York. Så jeg har valgt nogle ting ud, som jeg selv synes var mega nice. Og så synes jeg bare, at vi skal gå i gang med videoen og se, hvordan jeg anmelder de her Instagram-hypede ting. Så lad os komme i gang. Det første sted, vi skal teste, det er Lady M Cakes. Jeg står lige nu ude på toilettet, fordi at der er rigtig meget larm på, og der er mega meget kø. Det er konditori, som er mega kendt. Det, der er blevet skrevet så mange artikler omkring det, og de har over 40.000 følgere på Instagram. Og jeg har seriøst stået i kø derude i måske 10 minutter for at komme herind. Og det er altså fordi, det her sted er mega populært. Så nu skal vi teste, om det er hypen værd. Min mor står stadig i køen derude, jeg skulle bare lige efter at lave en intro. Og så skal vi købe nogle forskellige kager, og så skal vi smage dem i den garden, der ligger lige ved siden af, som er mega populært, at man åbenbart tager det takeaway med derover. Så det bliver mega godt. Jeg glæder mig meget. Jeg er som at have en kage, altså. Åh, oh, okay. Så har vi fået vores kage. Kager, hvor er det jo? Ej, okay. Der er vores dyre kager. Det er dejligt. Det stinker af klorer. Ja, det giver et eller andet til charmen, ikke? Perfekt vinkel. Så har vi sgu fået mikrofonen i gang. Så kan I nok høre mig lidt bedre. Mor har smagt kagen. Hun siger, den er god. Så har vi The Virgin Bite. Smager lav, okay? Var det $7 værd? Yeah. Når du snakker der, så kan du finde sådan en summe på mikrofonen. Var det $7 værd? Nej, det synes jeg nu egentlig ikke lige. Smager ikke rigtig af noget. Altså, jeg kan fortælle, at min faster, hun laver altså bedre lavkage end det her. Yeah. Også en god mikrofon, jeg har mig her. Ja, velkommen til Central Park. Nej, det er ikke sådan, hvad. Central Park Copy Edition. Hvad laver du? Au, au. Beautiful. Det er da en god kage, men... Det er kedeligt. Hvad har du at sige til dit forsvar? Det er en plastikgaffel. Hvad synes du om den? Jeg har ikke talt med mad i munden. Det smager bare flødeskum. Ja, det er ikke rigtigt. Nå, jeg smager den anden, men den her. Skal vi bytte nummer? Han bruger en kage. Vil du ikke lige rette den? Hvad? Er der lige billedet ind? Nej. Det har jeg ikke set. Vil du ikke lige rette den op? Og det er en brownie, så har vi også prøvet det. Brownie? Jeg har været hypet, det her. Ja, det er virkelig overhypet. Ej, det er faktisk virkelig skubbet. Det er det, vi stod i kø for, det her, mor. Konklusionen er, det her, det er helt vildt overhypet. Det er meget pænt, men overhypet. Så bare lad være. Har vi lært det? Ja. Igen. Igen. De der på Instagram, er det ikke bare fedt? Det er lige præcis det, der er formålet med den her videoserie. At hjælpe jer unge mennesker derude, så tak for støtten. Ja, godt. Det er blevet en ny dag. Vi står ude foran en ny restaurant. Det her, det hedder Stasis. Nej, det hedder det ikke. Ellen Stardust. Ellen Stardust. Og det er en verdenskendt café. Og nu skal vi ind, tror jeg. Nå, så skulle vi ikke stå i kø her så længe. Fik du lige filmet, hvordan mor lige skar igennem der og fik en plads? Ja, det er også. Enjoy, guys. Så er vi kommet indenfor.
Jeg håber, I kan høre mig. Der er rigtig høj musik herinde. Snakker vi lige her i mikrofonen. Vi kom ind på Anne Stardust Diner, og den her restaurant har jeg valgt, fordi den er helt vildt kendt. Den er verdenskendt. Fordi herinde, så er der servitriserne, de synger og optræder, mens de serverer maden. Det er ret kendt for Glee, hvor nogle af dem på Glee, de ligesom er herinde og optræder og serverer maden for at tjene deres penge. Så dem, der rent faktisk er herinde, det er folk, der gerne vil slå igennem på Broadway, så optræder de herinde, inden de kan få deres store roller på Broadway. Så vi skal have noget amerikansk morgenmad og høre en masse god musik. Nu skal vi smage den her meget crazy American breakfast, vi har fået her. Det er en regnbue bagel. Jeg er lige tilbage igen her i lejligheden. Vi venter til Ellen Stardust, og min kamera er død, så derfor bliver jeg nødt til at lave sådan en lille review her efterfølgende. Men som I kan se på videoerne, så den her restaurant, den var fuldstændig vanvittig. Grunden til, at jeg valgte Ellen Stardust, var fordi, at selve restauranten var helt vildt hypet, men også fordi, at noget af det, jeg har set rigtig meget på Instagram, når man sådan har været inde og tjekke New York mad, så er det sådan en regnbue bagel. Så jeg tænkte, at vi slår to fluer med et smæk. Vi Instagram-checker et sted og en menu, som er ret populær i New York. Selve stedet vil jeg give fuldstændig 5 ud af 5 stjerner. Det var vanvittigt. Man stod i kø derude den ene aften, vi gik forbi. Der tror jeg, at folk har stået i kø i halvanden time. Det sagde Google også på den der køside der. At man kunne stå i kø der i ages. Men det var også en lørdag aften. Jeg tror, at vi står i kø mandag formiddag. Og vi står, som I kan se på videoklippet, ikke så lang tid. Vi troede, at vi skulle stå der lang tid. Jeg tror, vi stod der i 2 minutter eller sådan noget. Så det var ikke noget problem. Og under hele seancen var der ligesom bare nogen, der optrædte. Det var mega fedt. Og jeg er selv en musical-fan, og jeg synes bare, det var så nice. Så det var klart anbefalt. Selve maden, pisse dyr. Og den der bagel der, den smagte godt. Altså det var æg og ost og meget, meget ost. Meget amerikansk. Hej igen, vi har problemer med kameraet. Vi er tilbage. Morgenmaden var meget, meget amerikansk. Jeg synes ikke, det var god morgenmad, men det var klart sådan en take off the list. Fordi man skal jo også have sådan noget lidt halvklam amerikansk mad, når man er afsted. Skal man ikke det? Den der pandekage, som min mor spiser, den smagte jeg også. Den hed Fruity Pancakes. Der, vi troede, det var med sådan der bær, en mulig lækkert på. Det var så sådan noget frugtslik, der var inde i pandekagen. Det var voldklamt. Altså, det var en virkelig. Men det er sjovt at prøve. Jeg ville ikke have været oplevelsen for uden. Men maden vil jeg sige, og jeg synes faktisk ikke, det tager et Instagram med det. Men det troede jeg, det ville være. Den var stadig sej. Altså, den var Snapchat-venlig, vil jeg sige. Men stadig var mega fedt, og jeg var virkelig glad for at få lov til at teste, så jeg vil klart anbefale det til alle musikelskere og dem, der har lidt for mange dollars med, og ellers så lad være. Altså, I kan godt overleve uden at tjekke det ud. Som I kan se, så prøver jeg at lege med sådan en mikrofon, jeg har købt inden, for jeg tænkte, jeg skulle være sådan her mega velforberedt og lave gode videoer. Den er ikke kommet helt til sin magt alle steder. Og i de næste klip, så har jeg slet ikke brugt den, for jeg tror ikke, det var nødvendigt. Det har det været. Så jeg bare lige beklage og sige, at jeg blev meget klogere. Det sker igen. Men undskyld, hvis der er noget af det, hvor lyder lidt skød. Jeg har virkelig prøvet at sidde ret ind på det. Men ja, lad os teste de to sidste Instagram-steder. Det er blevet aften inde i York, så vi skal slutte af på allerbedste vis med endnu en Instagram overhyped ting. Vi står inde på det, der hedder Teriyaki, New York City. De står derinde, jeg står udenfor. Det her har jeg simpelthen set overalt på Instagram. Der er blevet skrevet så mange artikler om det, også på BuzzFeed og alle mulige steder. Så det er i hvert fald noget, der er helt vildt hypet. Vi står i Chinatown, så det er faktisk ikke helt amerikansk, men whatever, det er hypet i New York. Så jeg synes, vi skal teste det. Så lad os komme derind. Bare bare bestilte den en kedelig kop. Yes, thank you. Oh my god. Hvor er den sej. Jeg elsker de her. Det er seriøst det sødeste, jeg nogensinde har set. En lille indhjørning med unicorn ears. Eller, ja, I ved, hvad jeg mener. Og så er det simpelthen en kagevaffelfisk. Det er meget mærkeligt og meget kreativt. Og lad os smage den, inden den spælter alt for meget. Så starter den her. Ej, er det underligt? Hvad tror du, det er? Sådan et vingummi-agtigt, og alligevel overhovedet ikke. Man tror, den er helt hård, men den er ligesom en vingummi. Det er bare med noget is. Simpelthen så varmt herovre i New York. Jeg har fået hjertefryst. Eller vi er i gang med at filme en vigtig video. Du kan ikke lige få hjertefryst med det hele. Det var ikke okay. Ja.
Altså selve isen, det er bare ren og mindre soft ice. Vaffeltid. Rigtig godt. Og der er chokolade nede i bunden. Som Nutella-agtigt. Det er sgu en luksusstart, det her. Har jeg isen i ansigtet? Det er bare en smule. Det er lige varmt. Det kan jeg også med nu. Så har jeg fået at spise min fisk, is, hvad det end var. Så det her er seriøst en af de bedste stop, jeg har været på meget, meget længe. Det var både sjovt, meget Instagram-agtigt, og det smagte rigtig godt. De der vafler var der alt muligt lækkert inde i også. Det var ikke bare sådan en kedelig vafle. Det var altså, virkelig nice og så cute og så Insta-agtigt. Så $8, mener det koster. Afsted, det er det hele værd. Det er mega fedt. Bare hør lige. Men så book din billet til New York, kun for at tage ferie. Eller ned. Det var rigtig godt. Vi er kommet ind et nyt sted i det område i New York, der hedder Little Italy, og vi er inde på den café, der hedder Sweet Moments. Vi er taget herinde, fordi de har sådan nogle, jeg troede det var latte, det er det ikke. Det er noget milk tea, som er mega cute. Det ser sådan her ud. Hallo, hallo. Det bliver vi nødt til at teste. Ligesom for at se, om det er Instagram-hype værd. Nu tænker jeg, det var kaffe. Nu er det sådan noget mælkete, og jeg kan ikke forestille mig, at det smager godt. Men det er pænt på billederne, og så må vi jo se, om det er det værd. Om det smager lige så godt, som det ser ud. Tror ikke, det gør. Lukas er med på taste-testen endnu en gang. Du har bestilt en chokolade, og jeg har bestilt en red velvet. Nej, du bestilte chokolade til mig. Ja. It's on me, bitches. Det er sådan lidt kage-agtigt, det vi skal. Jeg ved det ikke. Vi glæder os til at smage det. Altså, det her er jo det sødeste i hele verden. Så har vi fået. De koster $5 stykket. Så det er faktisk okay. Eller, jeg ved ikke. Er det det? Lad os smage en gang. Det er det red velvet, og det er lavet med te og mælk, og det er koldt. Så det er sådan lidt mærkeligt. Vi har været til at tage varmt. Ej, det er meget mærkeligt. Det smager meget sødt, og så er det faktisk bare, altså ligesom hvis du havde lavet en varm kop te eller en sko, og så var det blevet koldt. Er det ikke også det mening med kold te? Jamen, det kan godt være iste te, altså. Det var derfor, det tog så lang tid, da vi lige skulle køle af. Det tog sindssygt lang tid. Og det er meget sødt på toppen. Og den her mere svæk, den der figur der. Han stod og tegnede den der figur deroppe med sådan en pincet-agtig. Så meget vildt. Skal du smage din, Luke? Ja. Jeg tror ikke, du kan lide det. Det er helt koldt. Det er helt mærkeligt. Ja. Det smager af chokolade. Det smager godt. Ej. Nå, den er helt ødelagt. Hvad er det, du holder på den tekop der? Ja, det er bedre. Vil du anbefale den? Hvad var det kostet? $5. Du står i det med tato, vil jeg gerne. Ja, det er godt. Den smager meget godt. Jeg vil anbefale det. Hvis man rækker lidt te, så kan man også godt lide den her. Men man køber den, fordi den er pæn, ikke fordi den smager godt. Så en anbefaling herfra. Den er ikke også kun 4 minutter væk fra det andet sted. Så I kan så godt lave en lille tog ud af det. Godt. Godt. Pip, pip. Det er vores familie. Ja, tak. Ej. Sådan ser jeg da ikke ud. Det var nogle af mine highlights for de allerbedste Instagram-steder i New York. Jeg håber, I fik lidt inspiration. Måske hvis I skal afsted til New York, men også bare hvis det var, I synes, det var lidt spændende sådan at se, hvad er egentlig hypet i sådan andre store byer. Og selvfølgelig New York er jo kæmpe værd, der 8 millioner mennesker eller sådan noget. Men det var i hvert fald nogle af de ting, som jeg havde valgt ud, som jeg tænkte ville være allermest spændende for mig at tjekke ud og for jer at se. Så! Hvis I var ikke at kunne lide den, og gør mig se mere slagsen, så må I mærke at give videoen like, så bliver det meget, meget godt. Jeg har også vlogget. Det kommer ud på torsdag, hvis jeg er god. Det ved jeg ikke, hvad jeg er. Ellers kommer det ud. Det kommer ud hurtigst muligt. På min second channel, som hedder YouTube, jeg linker ned under og i kortene lige nu. Der er blandt andet på Gossip Girl Tour, og vi er inde til 9/11 Memorial. Vi er på outlet shopping. Der er mange, mange gode guldkorn at se. Så hop ind og abonner, hvis du ikke allerede gør det forvand. Og så ses vi der på torsdag-agtig eller noget, når jeg er hurtig. Tak fordi du så med i dag. Så pis dig ud, og så ses vi på mandag kl. 15. Hej hej. Wow, der var mange farveler på en gang. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg bliver så finde på en ny outro, men der var den. Godt. Hej.